Hallo YouTube, det er mig igen. Ja, det er det jo. Ja, og så har vi jo fået mit fine lille sæt tøj her. Så vi ligner sådan en rigtig dame. Det er hyggeligt. Ja, ved du hvad, jeg tror bare, jeg starter den næste mission nu. Det er mig. Nej, undskyld. Ja. Piece of cake, yes. Jeg skal nok lige længere ud skærmen der. Ja. Så, Eat my dust. Eat my dust. Ja. What? No! Go away. You used a cheat code. Ej, det gør han ikke. Det tror jeg ikke. Woohoo! All right. Ja. Det var rent gæt. Jeg troede, man skulle få sådan nogle ting, man skulle køre ind til. Sådan et blå ring eller et eller andet. Men nej. Jeg var god til sådan nogle der. Det var nogle der mine. Oh yeah, crystalline and the crust. Og jeg må undskylde, hvis musikken den er lidt for høj. Jeg skruer lige lidt ned. Fordi det er godt nok meget højt. Jeg synes, det står meget lavt. Sidste spil. Men eller sidste episode. Og som sagt det her, eller de har jo ikke sagt det nu. Men hvad hedder det? Det her, det er jo episode 2 af Simpsons Hit and Run. Så. Og jeg håber, I vil sådan kunne lide den. Så. Så. I get hungry and it was a pig. It was modeling clay. Oh. By the way, Dad, Mom called. She says she needs to talk to you at home before you go to work. Ej, jeg synes godt nok, han er blevet fint. Det er glad for at købe det tøj her. Det var i hvert fald pengene værd. Så. Ja. Men altså, i hvert fald, jeg håber, I nyder min videoer lige så meget, som jeg nyder at lave dem til jer derude. Og måske, jeg ved det ikke, måske fremover vil jeg begynde at lave mine Simpsons episoder på engelsk. Det ved jeg ikke, hvad jeg synes til det, eller sådan samtidig om det. Jeg kan ikke snakke lidt nu. Så det vidste jeg ikke engang, at jeg kunne, men undskyld. Så, men altså i hvert fald, I må gerne kommentere til, hvad I synes om det. Fordi det er sådan lidt. Så. Altså det er også med det, jeg har meget dårlig accent til engelsk, så jeg ved ikke rigtigt. Det vil gå så godt, hvis jeg gør det. Men altså, nu må vi se. Er det meningen, at jeg skal gå op på dem der? Nå. Ja. Jeg kan også bare gå sådan her. Jeg troede, der var noget deroppe. Det var der ikke. Det kan jeg bare se. Nej. My coins. No. Er der ikke noget? Er helt sikkert, hvordan? Jeg gik herover. No, der er ingenting.
Så. Op. Bare roligt. Altså, ja, i virkeligheden vil jeg ikke finde på at køre bil sådan her. Altså, og alligevel så har jeg heller ikke bil, eller kørekort, så. Og jeg kunne aldrig finde på at klæde mig sådan her. Eller det kunne jeg nok godt, men ikke i offentligheden. Eller, måske, jeg ved det ikke. Nej, jeg havde nok kommet til at gøre det der. Det må jeg virkelig undskylde. Håber ikke, det betyder så meget. Hvis jeg altså overhovedet ved, hvad jeg undskylder for. Men hvis I ikke ved det, så undskylder jeg jo, at jeg kommer til at springe deres sætninger over sådan noget. Eller sætninger. Deres sætninger. Jeg ved ikke, om man kan kalde det for samtaler. Men fordi man kan jo ikke rigtig springe deres samtaler over. Eller jo, det kan man jo godt. Out of control. Damn it, I dropped my kebab. 2, 4, 6, 8, you suck, I hate, da, you, I hate. As soon as I'm done scratching myself, you're history. Eat my duck eater. Men lige nu ser det i hvert fald ud til at gå meget godt for mig. Det er tæt på. Gå ikke bare. Nej, det er ikke sødt. Jeg var lige i tvivl om, hvor man skal dreje hen der. Jeg kan godt have trædet det rigtige sted hen. Jeg kan egentlig godt vide, hvor Homer han har fået sit kørekort henne. Men nu er det jo sådan set ikke ham, der kører. Så det er nok mig, man skal spørge. Nej. Nej. Det vil lige præcis være typisk, hvis vi skulle tabe den. Eller sådan lige sidste runde her. Ja, det tror jeg gør. Nej, det gør jeg ikke. Jeg var heldig. I'm gonna drown my sorrows at the Golden Panic. I am so smart. I'm so smart. S-M-R-T. I mean S-M-A-R-T. Men ja, det var mig, der sagde lidt underligt ham der. Inde i bilen. Nå, det er nok bare mig. Eller, det ved jeg ikke. Hvem er der skrevet som der sådan her? Hej. Nej, det var ikke meningen at skræmme nogen overhovedet ikke. No, my money. Jeg kan godt lide, at man bare lige kan se sådan en hoved, der kommer op. Hello. Okay, jeg kan bare ikke gøre det herovre. Nej, okay. Jeg tror bare, vi stopper med det. Da-da! Men hvad hedder det? Jeg tror bare, jeg ser den her. Ja. Kører I den her? Stille ikke. Nej, det kører jeg ikke på. Så. Kom. What the fuck? Okay, fair. There is an wasp. Come on. Se jeg klipper det her.
Det var det kedeligste, jeg nogensinde har prøvet. Men så tror jeg stopper en video her. Og så ses vi en anden gang. Så ja, hej hej.